Hej, mit navn er Manne. Det er FG Fight Night TV, og jeg glæder mig til at tage jer med på en rigtig hyggelig aften. Der er stablet et stort, rigtig fedt arrangement på benene. Det er FG Fight Night nummer 19, og der er altså endnu en gang har FG Fight Night formået at tage et ekstra niveau op med VIP, hvor fighterne går igennem. Men den her gang så er der også pyroteknik med og sådan noget. Det bliver en vanvittig aften. Se med. Johan her, som er regerende FG Fight Night champ, og hvad forventer du af aftenen i aften? Jeg forventer en rigtig god aften, og glæder mig selvfølgelig til at få min kæmper med i budet. Det er hans debut MMA-kamp, så det bliver rigtig spændende og fedt at være på den anden side af budet for en gang skyld også. Det giver også noget, og ja, glæder mig til et kanon fedt stævne. Jeg har hørt, der skulle komme over 1000 mennesker, så der er god opbakning og godt gang i den, som det altid plejer at være. Der er lidt mere lir for pengene, kan man sige, at de går meget ud af showet, og det, som kæmper, er det rigtig fedt, at der er en god stemning i salen, og det er der været til alle de stævner, jeg har været til på Fight Night. Så det løfter fighterne og giver dem lidt mere gejst, og det kan man se i buret. Det FG Fight Night kan, det er at skabe en helt unik stemning. Og når jeg står oppe i buret, så fodrer jeg den der stemning, som kommer fra publikum, og så kommer fra fighterne, for de kommer altså for at kæmpe. Og det er ligesom sådan trade-off. Den stemme, jeg kom med, det kommer fighterne også med, og publikum, og det giver bare sådan en symbiose. Der er VIP-section, der er rampe, hvor fighterne kommer ind. Der er pyros i aften, og folk sidder helt tæt via VIP-sektionen, og folk sidder tæt på tribunerne. Det kan ikke være meget bedre. Jeg har fået fat i vores allesammens danske UFC-kæmper, Damir, som er på arbejde i aften. Han skal være, hvad hedder det, ring-announcer? Kampleder. Ja, jeg glemmer det hver gang. Det er Paul, der er lige nøjagtig. Ham har vi også snakket med. Nå, jeg slår over engelsk, da vi har rigtig mange udlandske tilskuere på den her video her. You are our Danish UFC fighter. You are here to to control the things in the ring tonight. So how do you see the night tonight? Yeah, I'm the referee, and I'm expecting good fight as always. It's a beautiful setup as always. Mess and John, they always do a great job and promoting the fighters and MMA in Denmark. So I'm really happy and honored to be here and to be reffing these fights. Virkelig god kvalitet af kampe, og nu venter alle folk selvfølgelig spændt på den kamp, der foregår lige nu, men også på den store finale, sværvægtskampen.
den professionelle sværmændskamp imellem Frank fra Tyskland og mod Nick Trudain. Jeg har fået fat i vores danske profighter til stævnet her, Nick Trudain Barnø, og han har vores sværvægtsfight her i aften mod en rimelig stærk fighter, der hedder Frank. Og fordi det er en professionel kamp, så slår jeg lige over i mit gebrokken engelsk. Nick, you are here on FG Fight Night 19. You have the sixth fight, man, against Frank. So how do you see the fight? Well, it's going to be a good, tough fight. We're both 4-1, and yeah, Frank is some explosive guy, and he seems ready. So this is going to be a good one. We will see in a few hours, and I expect a hard fight, and I expect a spectacular fight, and I'm gonna do my best, and I respect my opponent, everything's cool, you know. There was a little bit trash talking in front of him, but I really respect him, and we're gonna make a great performance tonight. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, this is the main event of the UFC. Let's get this fight started! Frank har haft en hjernedød kamp. Blodet flyder rundt i canvasen, og de har kæmpet og kæmpet og kæmpet. Men det var altså Nick the True Dane, som der løb med sejren. Nick, kan vi få en kommentar her? Frank, han slår fucking hårdt, og jeg var rystet nogle gange, det var jeg, det indrømmer jeg gerne. De sving, han kommer med, de rammer mig helt vildt. Så tror jeg, at vi har trænet på det her så lang tid, og jeg sagde det også på introvideoen. Jeg er i vej, og jeg vil til fucking UFC, men lige lad mig spille ind foran mig. Det her, det er målet, og det her, det er vejen.